Ja, jeg ved godt, jeg lovede, men... Nej, jeg ved ikke, hvor lang tid det tager. Ja. Ja, ja. Det skal jeg nok. Hej. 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 Glad for at ringe. Jeg tænker kraftedeme på dig hele tiden. Kan du ikke vende? Det kan jeg sgu ikke. Hvad? Den er ikke lidt varm ud, den her. Ja. Den her? Ja. Jeg tror også prøve. Hvor heller vi må få alt tøjet, eller? Ja, det tror du på, faktisk. Du er ikke tøjet på det svanlige sted? David har kørt i dag alligevel, så han kommer nok snart. Nå, okay. Er noget vejen? Jeg tror, David er begyndt at mistænke noget. Han stod og tjekkede mine beskeder. Eller noget om os? Ja, det tror jeg ikke. Jeg sletter altid vores beskeder med det samme. Jeg var så træt af det her, altså hele tiden at skulle komme med dårlige undskyldninger og med op og skændes med David, fordi jeg er væk hele tiden. Jeg har ikke overskudt det mere, altså. Jeg tænkte på... 2 sekunder. Hej, skat. Jo, så var jeg hjemme i aften. Jeg tager på i aften. Jo, selvfølgelig glæder mig. Jeg vil starte brug for efter en weekend med dine forældre, hva'? Jeg elsker også dig. Hej. Tror lidt, at Lisa kunne snakke om andre børn for gang. Hvad har du gerne med at sige? Hvorfor skal du sige, at jeg elsker dig til? Det er sgu jeg elsker. Jeg skal være kold og afvisende over, hvor jeg kunne optræde dig. Tak, Lille. Hvad har du gerne med at sige? Ikke noget. Nej, David. Vi aftalte i morgen. Skal du ikke bare ændre det i dag og regne med, at jeg smider alt, jeg har i hænderne? Jeg har jo sagt, jeg kommer. Jeg skal nok nå det, så slap nu af. Ja, hej. Prøv at se. Er ikke fed? Lise, hun skal også være simpel til det der med børn. Hun er særlig bange for, at hun bare drømme p-piller mod sin eget til mig. Har du aldrig dårlig samvittighed over for Lise? Hvad er der med dig i dag? Hvorfor er du så sur? Ja, heller ikke. Jeg synes bare, det er synd for hende. Hun ligesom fortæller noget bedre end det her. Selvfølgelig får jeg også dårlig samvittighed. Men der er ikke noget vej med, at vi gerne vil være sammen med hinanden. Men så videre, så er der ikke nogen, der kommer til skade. Så må det bare være sådan her. David igen? Mhm. Vi kan bare ses i næste uge. Tak. Men jeg vil ikke mødes den her længere. Altså, jeg er ligesom nødt til at vide, om vi skal ses igen eller ej. Så nej. Så skal vi sætte ikke ses mere. Ej, du kraftede mig for meget, Karina. Er det så bare det? Men så fuck det. Du må have det godt, ikke? Ja, vi har spurgt dig, om vi skulle flytte sammen. Ja. Vi har jo snakket om det før. Bare være sammen os to. Hvad så med David? Jeg troede egentlig, vi var enige om, at det fungerede bedst med ham. Hvad fungerer bedst med Lise? Jeg har overvejet at gå for David i et stykke tid nu. Vi skændes alligevel mere, end vi taler sammen. Jeg skal bare ikke lide. Jeg kender en, der kan hjælpe os med lejlighed allerede fra næste uge. Karina. Jeg kan ikke. Hvorfor? Er det noget galt? Er det hende? Jeg vil ikke gå fra hende. Hallo, kan jeg bare sætte til næste? Hallo, Karina?
Hej, skat. Ja, jeg er stadig på kontoret. Prøv at se min bil her. Nej, der er ikke noget galt. Ja, men så bliv der. Jeg kommer nu.